Hej, vædder! Så var det september måned, og jeg håber, du er spændt på at se, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, det her det er en generel læsning, og hvis du vil have budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så kontakter du mig, og så finder vi en tid til dig. Jeg vil opfordre dig til at tjekke mit website ud, www.spirit-box.dk. Der kan du altså erhverve dig de her smykker, jeg har på, plus de her kort, som jeg viser i oplægget her. Og for at finde ud af, hvad det er for nogle kort, jeg har brugt i oplægget, så skal du altså klikke på teksten mere under videoen her. Og der finder du altså links til mit website. Det er altså også her, du ser, hvad det er for nogle messer, jeg kommer ud på det næste halve års tid osv. Men vi skal i gang med din læsning. Det har været noget af en svær tid for dig. For kigger jeg på dit underbevidsthedsplan, så får du tårnet på hovedet. Det betyder, at du vil samle kræfterne igen. Du vil samle kræfterne igen. Kigger jeg på dit tema, så er du stadigvæk du er stadigvæk en lille smule on guard. Du ved ikke lige helt, hvordan du skal forholde dig til alt det nye i dit liv. Og derfor er du måske lidt mere indadvendt i øjeblikket. Jeg ser altså, at det ændrer sig i løbet af september måned. Men du starter altså måneden med sværnes S på hovedet, så der er lidt blokeringer, særligt på dit halschakra i forhold til din måde at formidle og kommunikere med andre. Men måneden kommer til at bringe fart over feltet, så vi starter lidt i den sløve proces, og så begynder hjulet ellers at dreje, og så kommer alle de dejlige forandringer. Jeg ser altså det positive forandringer, du kan vente dig. Som sagt, du kommer fra en tid, hvor det har været lidt barsk ved dig, og nu er sandhedens time kommet, for kigger jeg på dit bevidsthedsplan, jamen så får du justice-kortet, og justice-kortet taler altså om, jamen der falder en form for afgørelse i din sag. Så måske, at du simpelthen får en domkendelse her i løbet af september måned og finder ud af, hvordan udfaldet bliver. Jeg ser altså, det er positivt, når jeg sådan kigger på den overordnede energi. Det er virkelig, du er det sidste stjernetegn, jeg har lavet for september måned. Jeg må sige, at du har fået alle de gode energier. Justice-kortet taler altså også om at bringe dig selv justice, altså at bringe dig selv retfærdighed og virkelig åbne den her følelse. Så der er altså også en skelsættende skifte i dit energicenter her i september måned. Kigger jeg på fremtiden, jamen så får du kortet The Lovers, så muligheden for at møde din livspartner er der altså. The Lovers, det er stærke venskabelige relationer. Det kan være stærke familierelationer. Det kan være dit bånd til din mor, din far, din onkel eller så videre. Men det er meget, meget nære relationer, hvor vi ligesom tør at åbne op og fortælle om vores inderste. Jeg oplever, at det er en god periode, du går igennem, netop fordi, når jeg kigger i dit bundkort, så får du kortet The Empress. The Empress, hun kommer med en eventuelt ønsket graviditet, så står du og ønsker at få et barn, så er september måned et rigtig godt tidspunkt at gå i gang på. The Empress er også alt, hvad der indebærer charme, selvtillid og lækker hår og troen på dig selv. Det her med at stå stærkt i dig selv. Så du genfinder virkelig din styrke, din power og har den her empowerment i dig, hvor du virkelig kan formå at få alt til at blive forvandlet fra ingenting til guld eller diamanter. Du har en evne til at se tingene klart og ligesom
sige det fra, som ikke er godt for dig, og fokusere der, hvor din energi er bedst givet ud. September er en god måned til at indgå partnerskaber, alle former for partnerskaber. Så står du i en virksomhedssituation, og du overvejer at alliere dig med en anden, så er det et godt tidspunkt her i september måned. Igen, fordi du har de rigtige øjne på situationen. Det er også et godt tidspunkt at indgå købsaftaler, købe og sælge boliger, aktier osv. Du har virkelig heldet med dig, for kigger jeg på det, som du overser her i september måned. Jeg skal lige have kortene op i hånden her. Så får du stjernen. Stjernen taler om balance, om ligevægt, stabilitet, taler om at opnå et ønske. Stjernen repræsenterer også det her med, at du måske ovenikøbet kommer til at møde en kendis her i september måned. Det her med stjernen, altså at date eller ses med en kendis, en stjerne. Men der er altså noget, der går i opfyldelse for dig, som du ikke kan se på nuværende tidspunkt, men det vil vise sig i løbet af september måned. Det du heller ikke helt har øje på, det er de festlige begivenheder, der kommer til at ske. Så du får altså en invitation til en festlig begivenhed, hvor du muligvis kommer til at møde en kendis eller en, som virkelig får stjernen frem i dig. Så får du kortet at lukke døren, fuldførelse. Så der er altså også noget, der skal afsluttes her i september måned. Apropos, at jeg altså ser for nogen, at der er den her domfældelse, domkendelse. Der er en retssag, der bliver afgjort i løbet af september måned, og det ser jeg altså bliver rigtig godt. Det er en dør, der har været på klem alt for længe, og en gang for alle kan du smække døren og sige, så nu er det bare et minde. Det er en ting, der ligger i min rygsæk. Det er noget, jeg har lært noget af. Igen, kortet har nummer 5, femmer og konfliktkort, så det er altså noget, der har skabt noget konflikt i dit system. Men femmer er også brobygningskort, hvor vi ligesom går i gang med at bygge nogle nye kompetencer, nogle nye veje i vores vejnet. Så der har været en stor læringsproces i den her proces, men endelig i september måned kan du lukke den dør. Og hvad kunne det være? Jamen det kunne være, at nogen har gjort dig uret igen på dit bevidsthedsplan, der har du justice-kortet, så det kan være nogen, der har gjort dig uret, og at de får deres dom. Det kan også være i forbindelse med, at du har søgt om pension, eller en førtidspension, eller et flexjob, eller noget i den dur, hvor du altså får din afgørelse her i september måned. Så det vil ikke gælde alle, men det vil altså gælde nogen. Når jeg går ind og kigger på, hvad du bør være særlig opmærksom på i september måned, jamen så bør du være opmærksom på ikke at være for blåret og stadigvæk være lidt forsigtig med, hvem du lukker ind i dit inderste. For jeg oplever altså, at du stadigvæk er lidt skrøbelig, så have lige det kritiske øje til, når det handler om, hvem der får lov at komme ind bag facaden. Du bør også være opmærksom på alt det nye, der venter dig. Stavnes S er en ny begyndelse, det taler altså virkelig om at gribe i egen barm, hive fat i din stav, i dine drømme, og gå efter det, du i virkeligheden ønsker dig. September måned, netop fordi du både har justice-kortet, du har, stjernen, og stavnes S, så det taler altså om, at du også er i stand til at manifestere dine højeste ønsker. Så jeg har altså lyst til at sige, uanset hvad det er, din største passion, din største længsel er, gå i gang med at realisere den her i september måned, fordi du kan forvandle alt til diamanter. Altså
alt til noget, der er værdifuldt. Så se du bare at tage ja-hatten på og komme i gang, få søsat de her projekter. Når jeg går ind og kigger på et godt råd til dig, så får du de to svære taler om beslutninger, der skal træffes. Og det er godt at indgå samarbejde med andre mennesker i forbindelse med, at du skal træffe de her beslutninger. Så allier dig med nogle mennesker, du kender. Snak med dem omkring de her drømme. For nogen, der ser altså, at der også går en planlægning i gang i forhold til en rygsæksrejse i næste år. Men det kræver noget forberedelse, og jeg ser altså ikke, at du ikke er alene om at lave den her rejse, planlægningen for den her rejse. Når jeg går ind og kigger på dit budskab fra dine engle, så får du stridsvognen, som igen taler om beslutninger, valg, nye veje, du skal til at gå. Og igen har vi månen på hans skulder, og vi har alle stjernerne i gardinerne her, og stjernerne repræsenterer altså de her ønsker, der er på vej i din retning. Månen går ind og fortæller, jamen altså, du er lidt styret af dine følelser i øjeblikket, men det er okay. Du får også de seks bagere, så der kan altså også være en kommende kæreste, en kommende partner på vej i din retning, netop også fordi du får kortet The Lovers. Er det ikke tilfælde, så taler vi altså om gode, nære relationer, som altså støtter dig i din proces i at blive stærkere. Så virkelig wow-effekt. Nok den bedste læsning, der har været i denne måned. Når vi kigger på englene, så siger de, efter tårer kommer latter, så der er altså lys for enden af tunnelen. Nu begynder det at klare op, og nu kan du ligesom rigtig få trænet lattermusklen. Du får også kortet, hvad du sår, vil du høste. Så apropos, at du får stavenes S, gå i gang med gå i gang med at tage handling, tage action på de her drømme, du har. Sidst men ikke mindst, så får du kortet arkenglen Samuel. Open your heart to give and receive love. Your essence is love. Så hele dit grundfundament er altså kærlighed. Alle de beslutninger, du træffer her i september måned, lad dem være truffet i kærlighedens ånd, fordi det føles rigtigt. Fordi det er det, dit hjerte længtes efter. Det er simpelthen budskabet til dig, kære vedder, for september måned. Tak fordi du så med. Tak fordi du deler, liker og kommenterer min opslag. Det gør mig så glad. Pas nu godt på dig, og så vil jeg ønske dig en helt igennem fantastisk måned. Og vi ses i næste måned til en ny læsning. Ha' det godt. Hej.